Hej, det er Clara Krogh Jørgensen fra 1. E. Mofibo er en forholdsvis ny virksomhed grundlagt af Morten Strunge. Mofibo er den første og største e-bogstjeneste i Danmark. Ud fra omverdensmodellen vil jeg starte med at se på faktorer fra den uafhængige omverden. De teknologiske forhold har ændret sig utrolig meget inden for de seneste 10-20 år. Der er sket og sker stadig forrygende udvikling inden for teknologiske forhold. Det har blandt andet medført, at stort set alle i dag har smartphones, tablets eller iPads. Denne udvikling har klart været med til at skabe et nyt behov for e-bøger. Så Mofibos timing er helt rigtig i forhold til de teknologiske forhold, og kan helt klart være med til at forklare Mofibos succes. Men også de kulturelle forhold har ændret sig. Vi rejser langt mere end tidligere, dels i fritidssammenhæng, men i høj grad også arbejdsmæssigt. Her rammer Mofibo igen rigtigt. Denne øgede rejseaktivitet skaber et behov for let tilgængelig læsning. Mofibo har uden tvivl kigget på udviklingen i udlandet. Herudfra ses det tydeligt, at der i de kommende år vil ske en stor fremgang med hensyn til e-bøger. I Danmark udgør e-bøger i dag under 2% af det samlede salg af bøger. I Storbritannien er tallet 10%, mens der er ca. 30% i USA. Miljømæssigt er det også godt, da 20% af de fældede træer i verden går til papir. E-bøger vil klart være med til at nedsætte dette forbrug, hvilket gør Mofibo til en miljøbevidst virksomhed. Med hensyn til de økonomiske forhold starter firmaet Mofibo i de små i 2013 og går rigtig i luften i primo 2014. Et tidspunkt, hvor den økonomiske krise er ved at slippe sit tag i Danmark, og der spores økonomisk fremgang. Et rigtig godt tidspunkt at grundlægge en ny virksomhed. Nu vil jeg se på elementer fra den afhængige omverden. Først ser jeg på kunder. Der er uden tvivl et meget stort og uopdyrket kundegrundlag for e-bøger. Mofibo har gjort det særdeles brugervenligt at benytte e-bøger. Brugeren kan justere efter eget behov med hensyn til lysstyrke, tekststørrelse og der indbygget bogmærke. Således den automatisk husker, hvor man er nået til. Bøgerne kan derfor læses uden natlampe og uden briller. I og med, at alle har sin iPad, tablet eller lignende med alle steder, er bogen altid let tilgængelig. Da det er et abonnementbaseret, kan brugeren læse flere bøger på én gang, uden at det koster ekstra. Hvis jeg kigger på konkurrenter, er Mofibos succes absolut også betinget på, at på nuværende tidspunkt ikke findes nogen direkte dansk konkurrent, udover almindelige papirbøger. Amerikansk ejet iTunes tilbyder også e-bøger på dansk og engelsk. Her betaler kunden per bog cirka samme priser som i boghandlen. Mofibo har valgt et abonnementbaseret løsning, hvor man for 99 kroner om måneden frit kan læse lige så mange bøger, man har lyst til. Det gør Mofibo utrolig konkurrencedygtig i forhold til udenlandske leverandører. Hvis man skal se på almindelige papirbøger som konkurrent til Mofibos e-bøger, er de traditionelle bøger tunge at transportere, fylder meget i tasken, hvorimod at vi altid medbringer vores tablet overalt. En anden af de afhængige elementer er mellemhandlere. Mofibo har fra starten lavet et godt samarbejde med store danske virksomheder, TDC og UC. Dette samarbejde er uden tvivl med til hurtigere at skabe flere kunder og hurtigere økonomisk vækst for Mofibo. Ser jeg på leverandører, har Mofibo fra start haft fat i mange af markedets store leverandører. De har leverandører som Politikens Forlag, Gyldendal, Lindhardt og Ringhof, samt People's Press. Det er helt sikkert med til at grundlægge succes, da forbrugeren fra starten føler, at der er tilfredsstillende udbyder af bøger. Jeg kan fra omverdensmodellen konkludere, at der er rigtig mange positive elementer, såvel fra den afhængige verden som den uafhængige omverden, der er med til at skabe succes for Mofibo.